når vi strikker striber rundt, eller når du og når jeg strikker striber rundt, så er en af de største problematikker, det er, at man får sådan et lille hak her ved overgangen. Og det kan man gøre mindre, ligesom jeg har gjort her, hvor det stort set er usynligt. Og det vil jeg vise dig, hvordan jeg gør. Og jeg strikker jo 4 omgange med den ene farve og 4 omgange med den anden. Og jeg er ved at lave en julekjole til Leia. Sådan her. Så jeg er ude på anden omgang, og jeg har ikke gjort noget særligt. Det særlige, det kommer her lige om lidt. Sådan her. Nu kommer jeg til min omgangsmarkør. Og så har jeg strikket en hel omgang. Jeg flytter markøren over. Og så denne her maske, det er den, at jeg gør noget i nu. Hvis du lægger mærke til, så strikket 4 omgange herover. 1, 2, 3, 4. Men her, der kan du kun se 1, 2, 3. Og sådan er det hele vejen op i striberne. Fordi det, jeg gør på anden omgang, det er, at jeg tager den første maske efter omgangsmarkøren. Løfter løs af, strikker den næste, og så snart jeg har strikket den næste her, strammer jeg lige lidt til. Sådan der. Og så fortsætter jeg ellers bare rundt. Og på næste omgang, på tredje omgang, der strikker jeg bare hen over denne her maske. Det er super, super let, og det giver sådan en rigtig god overgang mellem striberne, der stort set er usynlig. Det er rent synsbedrag. Og grunden til, at vi får de her hak her, det er jo fordi, at når du strikker rundt, så strikker du i sådan en opadgående spiral her. Og når du så skifter farve, eller vi strikker jo den her vej. Når du så kommer her og skifter farve og sætter en ny farve til, så vil der hele tiden komme en omgangsforskydning der, hvor du skifter farve, fordi vi ligger i de her spiraler oven på hinanden. Og ved og tage masken løs af på anden omgang, så mindsker du det her synsbedrag, fordi du hiver ligesom den anden maske hernede sådan lidt med op. Sådan der. Så vil jeg lige slutte videoen af med at vise, at jeg har fået den her fine, fine, fine en her. En strikkepinde fra Knit Vi Du, og jeg er jo lidt af en samler. Hun har lavet sådan en limited edition 2019, og hun har selv tegnet den. Birgitte, er den ikke flot? Det synes jeg. Og det lækre etui her. Så Birgitte, tusind, tusind tak for gaven. Og hvis du sidder derude og lige tænker, det var da en god idé, den vil jeg også ønske mig. Den her pinde beholder her, eller hvad hedder det, pinde etui, eller den vil jeg også give mig selv, eller den her lille dimmer her, pinden. Så vil jeg lige vise dig herinde i. Jeg har ikke fyldt min op endnu, for jeg fik den med posten i går. Der er den her lille her, til simpelthen at sætte sit målebånd i. Prøv lige at se. Den ligger med inde i. Og der ligger man simpelthen bare målebåndet ind i her. Bum. Så har man det pakket pænt ind. Hernede, der kan man have dims. Jeg forestiller mig at have min wire her i. Og herover der er der plads til pindespidserne. Og så er der sådan en dejlig fold her. Sådan så de ikke falder ud. Her der kan jeg godt finde på lige at sætte, bare lige med, måske med en pin, lige sætte et ekstra stykke stof på, der når lidt ned over, fordi jeg har mange korte tipper også. Men det passer super fint til her. Og så kan man lukke det. Sådan der. Luk hen over. Og så med de her lækre lædersnøre her, lige vikle rundt. Og jo mere man får fyldt i, jo tykkere bliver den, det er jo klart, og min bliver nok meget tyk. Så den glæder jeg mig til at få fyldt op nu her. Og ja, se lige, jeg synes altså, Birgitte, hun er ret dygtig, at hun har designet og tegnet den her selv, og fået den produceret, sådan, så hun kan glæde vi andre med en dejlig julet pen. Så tusind tak for gaven, Birgitte. Og jeg har linket til, hvor du kan købe det her under linket. Og det er jo selvfølgelig et reklamelink, det skal jeg skynde mig at sige. Tusind tak, fordi du så den her video. Glem ikke at give den en tommel op. Og ja, du kan trykke på den lille røde knap under videoen. Den, der hedder abonner. Så får du i din
YouTube-stream. Der kan du se, hver gang jeg lægger en ny video op. Og hvis du bare rigtig gerne vil have besked, så kan du også trykke på den lille klokke. Så får du en notifikation på din telefon, når jeg lægger en ny video op. Det gør jeg en gang om ugen, nogle gange to, nogle gange tre. Ja. Selv vil jeg aldrig trykke på den der klokke. Jeg synes, det er irriterende at få notifikationer. Men der er vi jo så forskellige, og nogen kan rigtig godt lide det. Tusind tak for i dag. Hej hej.